Hej og velkommen til den her video. Jeg skal vise jer, hvordan man går igennem og går ind i tunnelen. Hvis I laver et eller andet gennemleg, så er det virkelig OP. Så har du den her klonmaskine. Så laver du klon ind i portalen. Så sidder du her. Så skal du bruge den her. Så kan du ikke se her. Prøv at se. Kan man ikke se. Og så kan du kigge ud over mappet. Hvis du gerne vil ud over mappet, så skal du også her. Hvis du gerne skal ud over mappet. Og så despawner du her. Respawner du her, mener jeg. Så ja. Hvorfor har jeg ikke købt den? Nå. Jeg køber det se i næste video. Hej hej. Ja, okay. Det var alt for den her video.